til Axel. Godt, Todi. Velkommen til Nordjylland, til en på papiret svær kamp, garanteret. Er det også det, du tænker, inden I starter her? Ja, helt klart, fordi at, hvad skal man sige, i sommer blev vi ligesom spået til at blive nummer 5-6 i vores række oppe på Sjælland. Vi blev som nummer 2 og var med i omkring førstepladsen næsten til sidste spillerunde. Bare for at sige, at vi var ikke en del af favoritterne i vores pulje. Og så kommer vi herover og møder Vejgaard, som var forholdsvis suveræne i deres pulje. Så vi er meget spændte på i forhold til, hvad det for et hold, vi møder. Altså, hvor er niveauet i forhold til øst og vest. Men det er helt klart, at vi ser det som om, at det er Vejgaard, der er favoritter i dag. Todi, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er en, i dag, du er en FCK-legende, ikke? Du er faktisk med i FCK Legends og har masser af erfaring som spiller. Og de her spillere, de kommer under pres i de her kampe, der kommer nu. Er der et eller andet, du tænker, du kan give videre til dem? Altså, er der noget, du kan sådan noget lærdom, noget visdom på en eller anden måde? Er der noget, du giver videre til dem i de her? Altså? Ja, det synes jeg. Jeg snakker meget med spilleren, også inden kamp, og ligesom at prøve at forklare dem nogle ting. Og nogle af mekanismerne er de samme jo, ikke? Selvom det er på et højere niveau i FC København, så nogle af mekanismerne er samme i forhold til, nu skulle vi spille på udebane, og vi skulle køre 4 timer, men i FC København kørte vi også nogle gange til Viborg og andre steder, og for os var det ikke en lang tur. Altså, det skal aldrig, for os, det skal aldrig blive en undskyldning for os, ikke at performe, selvom vi har en lang tur. Det er sådan nogle ting, jeg går ind og ligesom fortæller dem, ikke? Godt. Jamen, jeg har ikke mere at spørge om. Tusind tak, og god kamp til dig. Jo, tak. Godt. Søren, så er vi klar til den her virkelig spændende kamp i dag. Første kamp i det her oprykningsspil. Prøv lige at sætte bord på. Hvor er I henne? Hvordan har I det med det med lige nu? Altså, vi er jo mega spændte. Om vi er klar, det må vi jo se, når det ligesom bliver flot i gang. Men vi har glædet os sindssygt meget til i dag. Jeg har haft sådan en lidt blandet opstart her. I taber de sidste 2 kampe her til Jyllandshold og så til NFB. Altså, hvor meget ligger I selv i det? Det gør ondt, lige når man har tabt til Jyllandshold og så især NFB, men det er væk nu. Nu er vi fokuseret på Frederikssund, og så må vi se, hvad det bringer. Hvis vi vender os om mod modstanderen, så det ser ud til at være et stærkt hold. Altså, de slog blandt andet Avarta 3-2 og ender som nummer 2 i deres pulje over på Sjælland der. Hvor meget ved I om det her hold, I skal møde i dag? Vi ved de 2 kampe, vi har på VU. Og så har vi selvfølgelig fået lidt info fra, men ellers så har vi virkelig meget fokus på os selv. PT efter en lidt shaky opstart. Ja, vi begynder lige pludselig at høre lidt fans her, som er kommet med på udebane. Det er jo også noget nyt, I måske skal til at vende jer til her i det her oprykningsspil. Altså, prøv lige at sætte ord på, hvor fedt er det ikke det her? Nå, men det er da konge, der de har taget turen herover til Aalborg. Men det kan også være, at I får en sløjtur på vej hjem. Ja, som vi kan se her, så er vi i dag på Gistrup Kunstgræsbane, hvor vi går klar til den første kamp her i 3. divisions oprykningsspil for Vejgaards vedkommende mod dagens modstander fra Frederikssund. Vi tager lige 2 startopstillinger her. Nummer 1 for Frederikssund er Niklas Fuchs Christiansen. Nummer 2 er Patrick Dam Nielsen. Nummer 3 er Niklas Lohals. Nummer 4, Bulut Pakdemia. Nummer 6, Mathias Sand. Nummer 7, Jonas Grønbæk Hansen. Nummer 8, Axel Usson. Nummer 9, Nikolaj Jægergaard. Nummer 11, Nora Engel Christensen. Nummer 15, Rasmus Philipsen. Nummer 17, Daniel Lacour Hak. På bænken starter man med nummer 10, Dennis Artes. Nummer 12, Mohammed. Og nummer 13, Rasmus von Bülow-Gasberg. Nummer 14, Mathias Brady Kombrink. Og nummer 18, Frederik Folkvarsen. Hvis vi skal kigge på Vejgaards startopstilling, så starter man med nummer 1, Rasmus Christensen. Nummer 2, Malte Mondrup. Nummer 4, Christian Jensen. Nummer 6, Christian Ryge. Nummer 7, Hamza Hussein. Nummer 10, Jonas Christiansen. Nummer 11, Lasse Jensen. Nummer 12, Nikolaj Rask Lassen. Nummer 15, Jonas Højgaard.
nummer 17, Peter Højgaard, nummer 19, Michael Stokbro, og på bænken har vi nummer 3, Abraham Oriam Simon, nummer 8, Jeppe Lett, nummer 9, Lasse Lund Storevang, nummer 16, Mads Rasmussen, nummer 18, Rasmus Røge, og nummer 20, Anders Sønderby. Ja, så er ventetiden over. 3. divisions opbygningsspil er i gang. Første advarsel, så han har ikke lang snor. Lad os se, Christian Ryge, han sparker ind over. Peter Højgaard, kom op, og hvad så der? Det er faktisk Lasse Jensen, der kommer op til den. Tæt på. En hård version af et frispark. Se. Oj, det er tæt på det der. Udmærket sparket der, Lasse Jensen. Som jo åbenbart er ny frisparksskytte. Jeg gætter på, at der står en 20-30 stykker i gul og blå trøjer. Lad os så se her. Det er Nikolaj. Tæt på her, det var nummer 11, Nora Engel Christensen, der sparkede. Jeg tror, den ligger godt til Ryge her. Det bliver rask. Lassen, lad os se. Ah. Det var helt nildt at sparke der, Philipsen der med. Stokbro har den. Kommer den ind over. Hvad så? Rigtig tæt på her. Kæmpe stor chance. Det er vel nærmest tæt på at være den største chance. Nå, lad os så se her. Første omgang. Frispark. Og der bliver fløjtet til halvleg. Det bliver altså 0-0 på en iskold dag her i Gistrup. Ja, så er vi i gang med anden halvleg her på Gistrup Kunstgræsbane. Og bare går og kommer her fra start. Tæt på faktisk Lasse Jensen med nummer 11, der han lige kommer forrest. Men jeg var lige nede hurtigt og tale med Nikolaj Jonstrup, Vejgaards træner her. Han sagde, jamen, at vi var egentlig udmærket frisk med første halvleg. Vi fortsatte med samme udtryk. Og vi må også sige, at Vejgaard var farligst og bedst i første. Så der mål der! Og så har vi i hvert fald den første Højgaard-scoring i dag. Det var Jonas Højgaard, der scorede her. Ja, så er det jo sådan, at når Jonas Højgaard eller den ene Højgaard-brødre bror scorer, så er der jo mulighed for en dobbelt Højgaard. Og det er jo, når den anden tvillingebror han går op og scorer. Det har vi set nogle gange før. Men altså, fantastisk start for anden halvleg for Vejgaard. Man kommer simpelthen bare suverænt godt ud af starthullerne. Man kunne se, at de så super tændt ud. Og får bare most på fra start. Og bedømt fra første halvleg, så er det jo fortjent, at de kommer foran her. Og hvad så Frederikssund? Så er de jo presset, må man sige. Fra start her, anden halvleg, det er jo en spalt koldt vand i hovedet på en iskold dag her i Gistrup, hvor, ja, som man kan se, så er der jo snedriver rundt om banen. Altså. Men det er jo noget, hvad kan man sige? Og så Lasse Jensen. Så får han en ostemad her. På en, han kommer lidt for sent der. Og det er altså nummer 15, Rasmus Philipsen, der kommer ned.
Ja, så bliver det jo spændende at se, om Frederikssund de kan komme op og få lagt det tryk på, som der skal til for at komme tilbage i den her kamp. I første halvleg stod de ikke og ville så meget, må vi jo bare sige. Så nu skal de jo op og skabe kampen lidt mere, og det giver jo mere plads til Vejgaards offensiv, som er god. Man har Lasse Storvang og Lasse Jensen deroppe, som er to hurtige spillere, som ja, man kan også se, Hamza Hussein, han ligger også deroppe. Man har selvfølgelig også, lad os se, fint spillet ud der, Hamza Hussein. Det er ikke til noget. Flot kom tilbage der på Storvang. Fint lagt der. Og så faktisk også Frederikssunds nummer 8, Axel Usam, han har vist sig som værende en udmærket spiller. Han virker livlig og let på benene. Nokke kommer først der. Rigtig, rigtig flot kæmpet af Nokke derinde. Lad os se det. Åh, flot lavet her. Ah, det er synd. Skal han ikke skyde der? Vi har set, altså vi ved jo, at Hamza Hussein, han har et knaldhårdt skud. Altså han sparker virkelig som en hest. Lad os se, den kommer hertil. Og det er Jonas Højgaard igen. Jonas Højgaard kommer op fra sin position. Ja, så blev det altså dobbelt Højgaard, i hvert fald fra den ene Højgaard-bror. Det er fantastisk. Han rammer den simpelthen bare lige, som han skal lige der. Han first-timer den en flot flugter og 2-0 til Vejgaard. Vi er ikke særlig langt inden i anden halvleg. Se, de er super glade spillerne hen. Vi har altså også, altså ikke for at være kritiske over, alt for kritisk over for Frederikssund, men så har vi altså set dygtige modstandere af og til. Altså Vejgaard er vant til også at møde rigtig gode hold, og jeg synes ikke, Frederikssund er ikke et hold, der har været i stand til indtil videre at presse. Vejgaard på samme måde, lad os bare sige OB, når de kommer forbi, så... Ja, hvem er det, der ligger derovre? Det er Ryge. Christian Ryge, der må en tur i kunstgræsset. Men en fremragende start, og det bliver svært med det, vi har set indtil videre fra Frederikssund, og for dem at få kæmpet sig tilbage den her kamp, men aldrig sig aldrig. Vi ved, at det her det er et stærkt hold, altså for Frederikssund. 5 minutter. Det er med nummer 9, Nikolaj Jægergaard, der står her og sparker. Han har altså også været en af dem, som har været udmærket for Frederikssund i det, altså har været farligt. Kommer ind over her. Jonas Højgaard, han er simpelthen her der alle vejen lige nu. Det var også ham, der kom op og fik hættet væk her. Men fin forsvarsspil. De har set solid ud dernede, Højgaard.
Jeg synes, at nu bliver Frederikssund jo nødt til at kaste alt frem. Altså, hvis de, om de taber 2-0 eller 3-0, kan jo næsten være lige meget. Jeg bliver nødt til at komme op og prøve at skabe kampen nu. Der er ikke noget der. Der bliver appelleret for straffe der. Åh. Der er Philipsen der. Han, der er ballade her. De skal jo passe på et par stykker af Frederikssunds spillere, der er kort i luften her nu. Nummer 6 er, han har jo fået en advarsel i første halvleg. Ej, det har han så ikke. Det undskylder jeg for. Det undskylder jeg for, men han fik i hvert fald en nu. Der tog jeg lige lidt fejl af. Det er jo sådan, at vi jo ikke kender alle spillerne her fra udebanespil. Han fik jo ikke et gult kort, men han fik en henstilling efter en hård tackling helt i starten af kampen. Og han kom op og flæsker en mand nummer 6 her for. Ja, Mathias Sand. Her hvor vi kan se Nikolaj Jægergaard, som jo også bliver nævnt. Hvis man vender og læser lidt om klubben, så bliver han jo nævnt som en helt stor profil også. En spiller, der er kommet til her for nylig. Han må gå ud her. Ja, det er også sådan, det er i de her åbningskampe, i de her kolde vejr på sådan en hård bane. Altså, vi vil se nogle skader og hister her, ikke? Jeg var lige hen og tale med Jonas Christiansen også i halvlejen. Lad os så se her, Vejgaard. Jonas Christiansen, han måtte jo udgå i første halvleg med en lyske skade. Det er altså med en mand i undertal. Frederikssund lige nu. Og det er simpelthen fordi, at man ikke har en trøje. At man har glemt spillerens trøje. Eller han har ikke fået den på. Eller man har den forkerte trøje. Jeg skal ikke lige finde ud af. Nå, lad os se her, hvad der sker. Flot målmandsspil her. Det er Rasmus Christensen, som står og vogter målet i dag for Vejgaard. Og de er altså stadigvæk en mand i overtal her. Det skal de jo udnytte måske. Og vi ser, på trods af det, så presser Frederikssund rigtig højt. Flot aflevering her. Ah, det er jo ellers frækt lavet her af Storvang. Lige nu, der sidder Vejgaard tungt på den her kamp. Det må vi bare sige. Op med 2, og vi skifter ind i vokter. Vi skifter nu, tak.
Ja, nu har man så fundet trøjen til den spiller, der... Det er jo faktisk deres topscorer, der kommer ind her, Denis Sartes. Han er faktisk klubbens profil. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke starter inde her. Men, så vidt jeg har forstået det, så er det, at han... Det kan være, at han er lidt småskadet eller et eller andet, men... Men indkast, Stokbro. Lad os se, hvad der sker. Tæt på igen. Det har været en af Vejgaards helt store forser i al den tid, jeg har filmet dem. Det er deres dødbolde. Det har de simpelthen bare altid været gode til. Så det kan være, der når at komme et mål mere. En stor spiller, der er kommet ind. En stor angriber. Høj. Ja, så handler det jo om nu for Vejgaard, altså at holde nullet og kommer fra den her kamp med et rigtig godt udtryk og kommer herfra med selvtid. Altså, det her, det er jo lige præcis det, man kunne ønske, sådan som det ser ud lige nu. Altså 2-0, og man dominerer og spiller indtil videre en god kamp. Man dominerer på banen og får scoret mål. Holder nullet. Ja. Yeah. What's not to like? Jeg er sikker på, at I er enige i. Højgaard, ham kommer du ikke forbi i dag. Jeg lader sige nu, at han må være meget stærk kandidat til kampen spiller. Det er jo tit sådan, at vi får den opgave at kåre man efter match, som så bagefter får en Grimberger øl eller et eller andet af sportschef Søren Andersen og indtil videre med 2 mål. Af en venstre bak, eller vingbak, som det er jo i dag, så må han jo være en favorit til kampspiller. Men godt et kvarter spillet her af anden halvleg nu, og altså 2-0 op. Ser ud som om, at Jeppe Leth skal ind på banen. Man har altså fra Vejgaards side altså nogle rigtig gode indskiftningsmuligheder stadigvæk. Jeppe Leth og også Rasmus Røge, det er jo 2 fremragende spillere på Danmarks niveau. Lad os se her, Frederik Sund bygger op. Skidt aflevering der af Frederik Sunds nye mand på banen. Og en lige så skidt fremlægning nærmest af Nokke der. Ja, man kan godt se, at Denis Attes, der er kommet ind, han skaber altså lidt mere omkring sig, når han har bolden. Der sker lidt mere, når han har bolden, og jeg har set, de spiller ham. Og
Og assistenttræner Rasmus Poulsen, han lige gør, siger til Røge og Let, at de skal ind snart. Fint arbejde der, Lasse Storvang. Og så har vi altså en kontra her til Frederikssund. Jonas Højgaard, han er simpelthen bare uovervindelig i dag. Men holder, nu gælder det også om, at altså man kan godt se, at Frederikssund her, at de på det sidste, de har sat tempoet op, simpelthen. Eller gælder om for Vejgaard lige nu, og så holde koncentrationen. Vi kan lukke nogle dumme mål ind. Altså 2-0 vil være en fantastisk ting at komme fra den her kamp med. Hvis ikke mere. Som sagt, så er den her kvalifikations... Det er kvalifikationsspil til 3. division. Det er en sammenlægning. Altså, det er en national sammenlægning af de bedste to hold. Og jeg har flot spil her. I hver Danmarks pulje. Der er jo 4 Danmarks puljer, og det er jo så nummer 1 og 2, der røg videre over i det her oprykningsspil. Her var Christian Pag, han... Christian Pag, han er også en af dem, som altid er på Brixen og får massage. Stort set, han døjer lidt, vi ved, han døjer lidt med lysken. Jeg ved ikke, om det er det, der hvad det er med ham. Nå. Lad os se. Frederikssund skifter ind. Vejgaard skifter ind. Og Rasmus von Bülow Gasberg, han kommer ind. Og så er det Bulut Pekdemir, der er gået ud. Det er det. Og Vejgaard gør også klar til en indskiftning. Eller to, en dobbelt indskiftning. Og det må jeg sige, det er virkelig et par gode spillere, der kommer ind, vil jeg sige. Det er Rasmus Røde og Jeppe Let. Det er en utrolig bred trup, de har Vejgaard. Det må man bare sige, når man kan sætte to så dygtige spillere ind så sent, eller på det her tidspunkt i kampen. Det er gode tegn. Jeppe Let, han har jo det her øgenavn Dolph Lundgren. Det er jo ikke kun på grund af hans udseende, men også på grund af hans, hvad kan man sige, hans fysik inde på banen. Han er jo simpelthen fysisk et monster derinde. Og Lund kommer ind der. Tæt på. Der ser vi altså Dennis Attes med nummer 10. Han er tæt på at score her. Og ham skal de altså passe på dernede i forsvaret. Og se Christian Pag, han går og humper lidt dernede. Ser ikke helt frisk ud længere. Her hvor det er.
Røge og Let, der skal på banen, i stedet for Lasse Jensen og Nicolai Rask. Lasse, Nokke. Ja, Jeppe Let, der er jo... Der også spiller for Aalborg Futsal. Og der ved jo har mødt nogle af de her spillere. Jeg kan ikke genkende dem alle sammen, men nu skal vi lige have kampen i gang. Jeg ved Rasmus Philipsen. Han har spillet på FC Fjordbold i Futsal-ligaen mod Aalborg. Men Jeppe Let, han er en rigtig god spiller, der er inde på midten og sætte ind lige nu, tænker jeg. Altså, han er virkelig en spiller, der kan skabe noget stabilitet. Og ligger og rydde lidt op. Og her er Røge også meget, meget energisk højre kant. Så man kommer ind og se, her er bolden. Kommer ind her. Helt klart synes jeg, at det er noget, der forstærker holdet lige nu i sådan en situation, hvor egentlig Frederikssund lige så stille har overtaget mere og mere initiativet, så er det et godt tidspunkt at kunne sætte sådan en spiller som Rasmus, eller som Jeppe Let ind. Jeppe Let, der jo har en bror, Rasmus Let, som også spiller for Aalborg Futsal og også spiller for Vejgaard i Jyllandsserien. Og de er altså faktisk fire brødre, letbrødre, der har spillet på det her Aalborg Futsal-hold. Det er lidt utroligt. Det ser ud til, at Vejgaard har det fint nok med, at Frederikssund overtager lidt af initiativet, og så kan man ligge og lure på nogle kontraangreb. Flot spillet her, og så skal han skal have den igen. Ah, det er synd, at Hamza Hussein. Når Hamza Hussein ikke lige giver et kæmpe gul kort der. Det er test der. Det er en satest. Han kommer altså i fuld løb, i fuld fart, Jonas Højgaard, og bliver væltet ud af balance. Christian Ryge, han sparker 24 minutter spillet. Der er frispark til målmanden. Det er netop Jeppe Let. Også det er dommeren, der lige må ind og... og kontrollerer kampen her. Det er jo Jeppe Let. Jeg har lige stået og talt om hans fysik. Han får så et gult kort. Han er lige kommet på banen, Jeppe Let, for de der skamysler der. Jeg ved ikke, om han... Jo, han laver vel frispark på målmanden. Her hvor Philipsen kan bygge op igen.
Og hvad så Frederikssund? Jeg har godt 20 minutter nu til at kunne få lavet om på det her. Man siger jo tit, at 2-0 kan være den farligste føring, ikke? Det er jo fordi, at hvis først man får scoret til 1, så kan man altså lægge det her pres på. Altså, der sker et eller andet psykologisk. Altså, så har man en god situation her, Vejgaard. Flot spillet her, op til Hamza Hussein. Vejgaard sidder tungt på dem lige nu i den her situation. Kom målmanden nu. Jeg tror, man kan være glad for at få Vejgaards side, at man ikke har spillet med Dennis Artis inden hele kampen deroppe. Jeg synes, han... han fylder meget af den, som angriber med nummer 10. Så stille bygger de op for Frederikssund. Vi har allerede set et par gange, hvad det er, det kan skabe. Vi havde en situation før, hvor Hamza Hussein, hvis han havde stukket den tilbage til Lasse Storvang, så havde han været helt fuldstændig fri igennem. Så... Så det handler også om at få øvet den her kontrakniv lidt i sådan en situation her, fordi... Det tror jeg også, de får brug for. De får brug for kontraspil, når nogle af de modstandere, de skal op imod. Det er jo helt vildt, sådan som der er blevet oprustet over på Sjælland. Altså Brøndshøj for eksempel, der har hentet Tutu fra den tidligere FCK-spiller, som jo har været en af Superligaens allerbedste spillere i en alder. Han er kun 30. Han spiller altså Danmarksserie for Brøndshøj lige nu. Og det hold skal Vejgaard altså møde. Han er selvfølgelig nok ikke i den samme tilstand, som han har været, Tutu. Men hvis man kan få ham i form for Brøndshøj side af, jamen, så har man altså en spiller, der har han noget af en erfaring. Han har også spillet Champions League. Og hvad ved jeg for FCK? Altså, har været en kæmpe profil i Superligaen, da han var på sit bedste. Altså Kim Aabæk, som er at komme til Avarta, må jeg sige, en mand med en vis erfaring. Han er en rigtig, rigtig god spiller for...
rigtig gode spiller for videre. Der var Jeppe Leth, han lige må en tur. Nede i stolen her. Han ser godt til at slå sig så meget. De virker meget frustrerede lige nu, Frederikssund-spillerne. Der er meget, hver eneste gang der er lidt infight, så kommer der skamysler. Flot træk der af Stokbro. Fint kom ind der i let. Han har ramt dem rent dernede hver eneste gang målmanden i dag for Vejgaard. Må vi sige, fin udspark. Flot spillet her, stor vang ud til Jonas Højgaard. Kampen spiller indtil videre. Det løber så ud. Flot kommer op der. Hey. Fire dernede. 4-2-3, ikke? Hakke bare. Læg dig omkring sand. Her hvor... Nu satser Frederikssund simpelthen alt, kan vi sige, med alligevel lidt tid igen. Man smider den ene midterforsvar op i angrebet allerede nu. Skal han passe på? Jeppe Leth der, han har allerede fået et gult kort. Men altså, han smider sig sand op i angrebet. Så det kan jo betyde, at man begynder at serve bolde op i feltet. Lange bolde. Og se om det kan give noget output. Og det er altså... Det er jo en lækker bisken den anden vej, hvis det er, at... hvis bare godt kan finde ud af at udnytte det. Altså man kan få sat kontra. Se for eksempel her allerede med Stokbro. Det er en helt rigtig spiller. Altså, han har bold. Han har jo hånden helt inde. Det kan jeg ikke lige forstå. Lige så Frederikssunds træner Tutti Jønsson var ude og råber om bold her. Jeg ved ikke, om man er tryg ved det fra Vejgaards side af, altså ud fra trænerbænken, at man er begyndt at stå så lavt. Men så er det jo ikke fordi, at Frederikssund indtil videre har skabt de store chancer. Altså det er ikke fordi, at de kommer frem til så meget. Jeg stort set ikke huske andet end den her frisparksmulighed, man havde. Ja, så måske lige det hovedstød fra nummer 10 af Tess. Er det tæt på, at vi får til fritid bliver sparket ned her? Jamen, der er saft og kraft i duellerne lige nu. Ja, se, der kommer serven op til midterforsvaren, som nu spiller angriber. Sand derop. Men altså, man har jo heller ikke noget at miste.
når man er bagud 2-0 rigtigt. Altså, man taber 3-0 eller 4-0, kan jo næsten være lige meget. Flot af Stokbro her. Travlt nu, Frederikssundspilleren. Det må man sige. Og så har man situationen nu. Det er synd, Hamza, hun Hussein her, han taber den. Flot kommer tilbage der, Rasmus Røge. Jamen, med godt 8-9 minutter tilbage af den ordinære spilletid, så må vi jo sige, at det ser godt ud for Vejgaard. Kan starte ud med en sejr på hjemmebane, og jo ligge fra at få 6 point. Det er jo perfekt. Det kan ikke blive bedre. Og lige præcis den start, man ønskede, altså, det er jo, der kommer rigtig mange 6-points-kampe. Man møder jo alle holdene hjemme og ude. Og som nævnt tidligere, så er det jo nummer 1 og 2 i Danmarksseriens 4 puljer, som er gået videre til det her nationale oprykningsspil. På den måde, så får man jo udmærket lavet her, Hamza Hussein. Og her var der skamysler. Og lad os se, om det er gult. Han slipper med et gult kort her. For at skubbe Hamza Hussein på. At sige, fint disciplineret indsats her i Vejgaard, som simpelthen bare kom ud som lyn og torden i anden halvleg, og simpelthen lagde maksimalt pres på i de første 10 minutter og scorede 2 mål, og så sidenhen har kørt den lidt på cruise control, ladt Frederikssund have bolden, og Frederikssund har ikke rigtig kunne skabe de store chancer, altså. Og så kan man så spørge, har Vejgaard været effektiv? Det synes jeg. Vejgaard burde nok have scoret et mål i første halvleg. Men udover det, så er det heller ikke, fordi Vejgaard har skabt sådan et hav af chancer. Så det, at man har scoret 2 mål, synes jeg alligevel er ret effektivt. Og det er jo sådan, det skal være. Jeg tror, det bliver sådan i det her kvalifikationsspil, at stort set alle hold kan vinde over hinanden. Altså, det er hold, der er vant til at vinde. Og derfor er hver eneste sejr for, den er simpelthen guld værd. Altså, så perfekt det her. Vi vil jo rigtig gerne se et divisionshold mere i Aalborg. Aalborg, som jo er Danmarks fjerde største by. Hvis man sammenligner lidt med for eksempel Aarhus, så har man jo i Aarhus et hav, eller man har i hvert fald en håndfuld divisionsspillere.
var jeg gået og skiftet ind. Det er altså Anders Sønderby, der kommer ind fra Vejgaard. I stedet for ham så sejnt. Hvis man skal sådan fremhæve på Vejgaard-spillere, sådan udover selvfølgelig den åbenlyse Jonas Højgaard, som scorer to mål, så synes jeg også, Christian Pag har gjort det fremragende i dag nede i midterforsvaret. Flot spil her, Vejgaard. Kommer ind over. Hvad så? Det er synd. Han får den ikke lige tæmmet der. Så Stokbro har spillet en god kamp. Den kommer der. Kæmpe chance der til Anders Sønderby. Der skulle der stå 3-0. Fin Rasmus Røge derovre. Har en god fart i benene, Rasmus Røge. Og frustrationer igen der. Han er så tæt på. Skal spørge, han ikke får rødt kort derovre. Store frustrationer igen her for Frederikssund-spillerne. Altså, der er også langt hjem fra Nordjylland. De har jo mødt op med banner og fans i dag. Der står jo faktisk en 20-30 fans. Og de har jo stået og sagt, at Aalborg er en forstad til Randers eller Vejgaard. Eller jeg ved ikke helt, hvad de mener, men de får i hvert fald en god tur hjem. Eller en dårlig tur. Her hvor Frederikssund laver et par indskiftninger. Det er nummer 12 og nummer 14, der kommer ind. Jeg skal lige... Det er Mohammed, der kommer ind. Og Mathias Brady Kampbrink. Kampen er altså ved at være over nu, og der er cirka et minut tilbage, når den her spilletid, og Vejgaard går altså fra den her kamp, ser det ud til med et perfekt udgangspunkt i det her oprykningsspil med en sejr. Og holder nullet. Lad os se. Der var flere, der, jeg vil sige, jeg talte med flere fra Vejgaard før den her kamp, og man frygtede lidt den her kamp mod Frederikssund. Man frygtede lidt, at altså det er jo et hold, som har vundet mange kampe og har spillet godt i deres kvalifikation til kvalifikationsspillet. Slog blandt andet Varta 3-2 i det, jeg tror, den næst sidste eller tredje sidste kamp op til det her. Og var helt tæt, helt til sidst, var ret suveræne videre til det her kvalifikationsspil. Derfor så var det en modstander, man havde frygtet lidt her fra Vejgaard. Men Vejgaard er jo også gode, og det har de jo vist i dag. Et hold med masser af rutine og gode spillere. Det var en lidt dårlig opstart til den her kamp, altså med at man har tabt stort til NFB i en træningskamp, altså Nørresundby.
og man taber simpelthen også til et Jyllandshold, altså Aalborg Freja, så vidt jeg ved. Så det er jo ikke fordi, man har haft den bedste opstart, i hvert fald de sidste par kampe her. Men en dårlig generalprøve kan være det, der giver en god start, åbenbart. De har i hvert fald været solide i dag, Rækgaard. Pag igen. Jeg synes, Pag har været rigtig, rigtig, rigtig stærk dernede i dag. Har simpelthen vundet sin dueller hver eneste gang. Ja. Lidt spænding her til sidst, hvor vi ser Lagos målmand lige få et skrub. Ja, det virker ikke til, at de rigtig kan få skabt den chance. Altså det har ikke været meget, de har skabt for Eksund. Der må man bare rose Lagos defensiv i dag. Den har været bundsolid. Altså. For at sige, de har givet mindre chance væk, end hvad vi normalt ser i Danmarks serien. Kampen ender altså 2-0 her til Vejgaard. Jeg vil bare sige, at det har været fuldt fortjent. Vejgaard var bedst i begge halvleje. Lægger altså perfekt ud for en perfekt start her i 3. divisions kvalifikationsspil. Og vores man of the match, ja, det har jeg har nævnt det. Jonas Højgaard fra Vejgaard. Vi siger tak her for Gistrup kunstgræsbaner. Tak fordi I så med.